Næste. Har du et kørekort og et jagttegn, jeg må se? Ja. Der er jagttegnet. Og jeg har mit kørekort som sådan et billede på telefonen. Ja, jeg skal have original kørekortet. Okay. Så jeg kan ikke bruge billedet på telefonen. Nej, min original er her. Ja, tak. Det er i orden. Tak skal du have. Er det i orden at bruge de her patroner til prøve? Ja, det er flugtsundspatroner stålhavl nummer 7, så de er i orden. Tak skal du have. Har du husket hørevand? Jeg har husket hørevand, ja. Godt. Godmorgen. Velkommen til havlskydeprøven. Tak. Jeg går ud for, at I har læst instruksen omkring havlskydeprøven. I er alle blevet indskrevet. I har vist jagttegn, I har vist bæltelegitimation. I har fået udleveret et prøvekort til havlskydeprøven. Det tager I med rundt under den praktiske afvikling af prøven. I skal skyde venstre sideduer, bagduer og højre sideduer i nævnt rækkefølge på denne bane. Det er afhængig af, hvilken bane vi skyder på, hvilken rækkefølge vi skyder duerne i. Det kommer an på logistikken på banen. I er ikke sat på i nogen rækkefølge, hvornår I skal skyde. I stiller jer op alle sammen på ventelinjen og venter på, at næste bliver kaldt frem. Og så sørger I bare for at følge op, når det bliver jeres tur. Jeg gennemgår retningslinjerne for havlskydeprøven, de væsentligste punkter. Prøven den starter på første ventelinje og slutter, når I har skudt, til den sidste due. Så det vil sige, at al våbenbetjening undervejs på banen bliver taget i betragtning under havlskydeprøven. Vi lægger vægt på skydefærdigheden. I skal ramme 2 duer i hver af de 3 retninger. I har 18 patroner til rådighed. Når I har skudt og ramt 2 duer i en retning, er den retning færdig, og I fortsætter til næste retning. I skal skyde med flugtsundspatroner, stålhagl, 7'er eller 9'er, det vil sige 2 mm eller 2,5 mm hagl, og der må maks. Være 28 gram hagl i patronen. I skal medbringe jeres eget våben og de patroner, I skal aflægge prøven med. I må ikke have rem på geværet, og I må ikke bære geværet i futteral under prøven. I skal bruge høreværn eller ørepropper og eventuelt skydebriller. Duerne de kastes på klarmelding. Det vil sige, I melder klar, når I vil have duen kastet. I skal bruge ordet klar. Klar. Når I har bestået skydeprøven, så får I udleveret et havlskydeprøvebevis med prøvelederens underskrift. Og det er så gyldigt sammen med jagttegnet, indtil I får jeres næste jagttegn, hvor der er påtrykt, at I har bestået havlskydeprøven. Hvis I mod forventning ikke skulle bestå havlskydeprøven, så kan I tilmelde jer en ny havlskydeprøve, når I har indbetalt et nyt gebyr. Der kan gå op til 2 dage, inden prøveresultatet er registreret i mit jagttegn. Er der spørgsmål til prøvens afvikling? Knæk og bræk. Tak. Næste. Goddag, velkommen. Tak. Har du et skydekort? Det har jeg, ja. Værsgo. Tak for det. Lars Thun Andersen. Det er Lars Thun Andersen, ja. Ja. Vi skal skyde nogle venstreduer her. Okay. Ja. Og du har patroner med, kan jeg se. Ja. En hel kasse, det er fornuftigt. Du må kun bruge 18 patroner, men så er der, hvis der skal være en klikker. Ja. Sådan. Vil du have høreren på, inden vi starter? Så ja, det vil jeg egentlig gerne. Kan jeg holde dit gevær imens? Tak skal du have. Værsgo. Tak. Du stiller dig inden for den afmærkede firkant på flisen. Tak. Når du kommer til en ny standplads, skal du se igennem løbet, inden du lader første gang. Du skal lade med 2 patroner. Det gælder dog ikke, hvis du i forvejen har brugt 17 af dine 18 skud, eller hvis du skyder med et enkeltløbet havlvåben. Klar! Træf. Ja, nu er du skudt til 3 duer. Du har ramt de 2, så nu er denne side bestået. Tak. Så du skal videre til bagduerne. Tak skal du have. Jeg tager lige mine patroner med her. Værsgo. Tak. Her skyder vi bagduer. Jeg kaster duen
fra maskinen nummer 2. Det vil sige, at duen kommer over 2-tallet og flyver væk fra os. Tak. Klar. Bum. Her skyder vi højre sideduer. Ja. Duen kommer derfra og flyver i den retning. Ja. Tak. Klar. Bum. Klar. Træf. Havlskydeprøven er primært en skydeprøve, hvor du skal vise den prøvesagkyndige, at du kan ramme på jagt. Der er dog nogle sikkerhedskrav i forhold til våbenbetjening på jagt, som du vil blive bedømt på. Fingeren må ikke være på aftrækkeren, før du har sagt klar. Du må ikke have løbende i ro omkring vandret. Du må ikke påbegynde åbningen af havlbøssen, når den er over vandret. Klar. Træf. Klar. Træf. Tillykke. Tak skal du have. Du har bestået havlskydeprøven. Tak. Du har ramt 6 duer. Tak. Her har du dit havlskydeprøvekort. Tak. Du går ind og afleverer det til den prøvesagkyndige, og så udsteder han dit midlertidige havlprøvebevis. Tak. Hvis du vil have et jagttegn, hvorpå der står, at du har bestået havlskydeprøven, så kan du efter 10 dage bestille et erstatningsjagttegn. Hvordan gør jeg det? Der går ind på mit jagttegn og bestiller det. Det er godt. Tak skal du have. Næste.